de er de børn, I altid hører om. De er født ind i en rig virkelighed. De er de børn, der ikke gad at lege med jer, fordi I er for fattige. I tror, de har det let, men de har også problemer. Her kommer deres historie. Jeg kom i fængsel, fordi at, jeg tog nok lidt for meget coke. Jeg ved ikke rigtig huske, hvad der skete, men jeg vågnede op i en celle, så det var ikke særlig sjovt. Ej, jeg synes godt, det var det til næste gang, jo. Bliver det næste weekend, eller hvad har du tænkt dig? Ja, det finder jeg ud af. Så holder vi min svag i cellen til dig. Det gjorde mig. For fucking sake! Nu må du altså tage dig sammen! Hvorfor er jeg sur på Axel? Hvor skal jeg begynde? Du koster mig millioner, jeg kan ikke klare det længere. Hvor skal du da Facebook, Instagram og YouTube, bare det hele ikke op? Hvad er din pointe? Du skal da fucking mange penge, du har råd til. Han kommer hele tiden i fængsel. Altså, hvis jeg havde en krone for hver gang, at han havde været i fængsel, så var jeg dobbelt så rig lige nu. Hvor har du sikkert sådan en lejlighed eller sådan noget? Nej, jeg ryger jo ikke. Ja, men jeg er jo lige til venstre til hele med coke, så... You must be kidding me! Vi ses, ikke? Fuck off with you! Vi plejer at være ret gode venner, men jeg synes bare, han hakker tingene ned. Han gør bare ikke noget for det her venskab. Jeg synes bare, han er... Altså, hvis han fortsætter sådan, så er det slut. Nu hvor Axel er ude igen, og Jim er kommet ned, smutter vi lige over og ser, hvordan Vincent klarer den. Jo, Axel, bror, mand. Jo, hey, hej, dag. Hvad så? Ikke lige nu. Jeg har lige fået næseoperation. Kan jeg så ikke bare få noget sådan? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg kan ikke være med. Hvorfor? Kan jeg så bare gøre det alene? Nej. Hvorfor? Fordi... Jamen, det kan sgu da ikke med. Jeg skal med. Nå, skal jeg sgu da ikke? Jo. Nej. Hallo? Hallo? Skal vi slås? Nej, jeg vil ikke. Nej, så syg. Men du kan godt komme over, men ikke coke, fordi jeg ligner fucking Voldemort lige nu, så... Kan du bare stikke dig på røven eller sådan noget? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi jeg skal bruge næsen! Helvede, Axel. Ja, bare kom herover. Okay, fair nok, spørg mig om Madonna. Fuck dig. Vi ses. Farvel. Kon han er, siger at han tager coke uden mig. Giv mig en pude! Ja. Jeg har lige snakket med Axel der. Min Axel brormand der. Han vil ikke gerne tage noget coke. Fucking uden mig. Det kan jeg sgu ikke, fordi jeg har lige fået en næseoperation. Ja, så er det bare at køre opad og... Ja. Hvorfor har du fået opereret din næse? Fordi jeg følte, at den blev alt for grim. Altså, det har kostet cirka en million. Fordi jeg skulle også have min privat, og privatlæge, og privatlægen kommer fra Japan. Og hun er sådan mega meget specialist, og ja, hun skal også lige have hotel og det hele, og så en god champagne, så
lidt over 1 million for at komme for at få pisset hernede.